kødhætte. Vi skal lave en kødhætte. Kødhætte. Lad os lave en kødhætte. Og det er de her to, der bliver brugt. Tis på fingrene. Go. Så lang tid, jeg overhovedet har brug for. Åh, det ryger rent til det hele vand, det ryger ud af mig. Det kilder. Åh, det er det. Ej, prøv at se, der er ikke noget bræk, det er rent vand, der kommer op. Tænk mig, vand er det ude af, og det er helt sygt. Det har det gået i halsen her, vel. Jeg kan ikke mere, jeg har ikke nok. Kan I ikke mere?